Programmet præsenteres i samarbejde med Superbrugsen i Vonsild. Velkommen til Ølmanden. Vi er i dag taget ned i Munkegade, hvor vi er her på Republikken, som er vores gæst i dag, Carsten Grubrack, som er journalist. Det er et af hans yndlingssteder, og det er et af de steder, hvor han har drukket rigtig mange øl, tror jeg. Carsten er særlig glad for øl, og velkommen, Carsten. Tak. Du har en kærlighed for øl, og hvilket øl er det specielt? Jamen, det må jeg jo tilstå her for åben skærm, det er tysk øl. Det er tysk øl, ja. Ja. Altså fordi jeg har rejst meget dernede, og fordi jeg godt kan lide rene øl, altså øl uden for mange ingredienser, det er simpelthen mig. Ja, Reinhardtsgebot. Ja, det kan man sige, og i år der er det faktisk 500 år for Reinhardtsgebot. Okay, ja. Og det har jeg tænkt mig at fejre stort set hver dag. Fordi så kan man, hvis man så drikker en øl hver dag, så fejrer man det. Jeg husker, at den 23. april, der er årsdagen. Ja. Og det er det der med, at altså, Reinhardtsgebot, det er jo så humle, malt og vand. Og senere der så kun kom gær. Altså, det var til at begynde med, det var først senere, man faktisk fik lov til at tage gær med. Ja. Så altså, det er fire ingredienser, og det er det, jeg synes er så godt ved tysk øl. Fordi prøv at forestille dig, kun fire ingredienser, og så kan man alligevel lave så mange varianter. Ikke? Det synes jeg er fantastisk. Du har taget tre øl med, som vi skal smage nu her, under vores lille snak. Og skal vi starte med den første af dem? Jamen lad os da gøre det. Og hvad er det så for en? Det er en hvedeøl. Ja. Meisels Weisse fra Bayreuth i Bayern. Og det er en meget traditionsrig drik. Og det kommer vi så tilbage til. Jeg er faktisk mest til maltet øl, når det kommer til stykket. Okay. Men det her synes jeg er den bedste Weissbier, jeg nogensinde har smagt. Ja. Lad os lige... Skål. Ja, skål. Og der er så ikke højt skum her, fordi det er på en flaske, men hvis det er på fadet, så ville det have været højt skum. Så ville den skumme meget mere, ja. Men karakteristisk bananduft. Ja, det er det nemlig, og sådan lidt frugtagtig, og en god tørstslukker. Ja. Og den opdagede jeg faktisk nede ved Bodensøen, den store sø, der, som adskiller Tyskland fra blandt andet Schweiz. Ja. Hvor jeg sad sammen med nogle kolleger, nogle journalistkolleger, og kiggede ud over søen, og så kom der så en tjener, og så sagde jeg til ham, jeg er meget, meget tørstig. Ja. Giv mig den bedste tørstlukker, du nogensinde har set. Ja. Så kom man med sådan en fadøl der, og det var fantastisk. Det var. Ja. Ja. Og jeg har selvfølgelig smagt mange andre Weissbier, men altså det er ligesom om, at den holder bare ved. Ja. Men selvfølgelig er der mange andre gode tyske Weissbier. Jeg synes ikke, at Belgien er også gode til Weissbier, men jeg synes, at tysk Weissbier det er noget af det bedste, der findes. Ja, altså, det er fordi, det er så rent i smagen. Ikke? Ja. De adskiller sig meget, den belgiske og den tyske type. Jeg er også vild med hvedeøl, og der er altså ikke noget bedre til at slukke tørsten end det er en pilsner og hvedeøl. Skål. Du arbejder ved Jyske Vestkysten til daglig som journalist. Hvad er dine hovedarbejdsopgaver der? Jamen, så jeg arbejder på temaredaktionen, som faktisk ikke har noget med den daglige avis at gøre. Det betyder, at jeg laver simpelthen alt mellem himmel og jord, altså alle emner. Ja. Altså i øjeblikket er jeg ved at skrive om noget med uddannelse, og jeg er ved at skrive noget om Løgum Kloster, tæt på Løgum Kloster, tillæg om Løgum Kloster for eksempel. Okay. Jeg har lavet et EM-tillæg i håndbold også, og jeg har så været journalist i mange år. Det betyder, at hvis man har sådan en basisviden, så bliver man så kastet ud i mange ting, og det synes jeg er faktisk meget interessant. Ja. Okay, men hvad hedder det? Rejser du også der så meget? Altså, hvor går dine ture hen så? Kommer du meget til Tyskland den vej rundt? Ja, det gør jeg så også. Altså, jeg har for eksempel i december var det, der har jeg lavet et tillæg om Brandenburg. Det er den delstat, der ligger rundt om Berlin. Ja. Og der, så, jeg var så dernede i forbindelse med, at jeg var i Berlin i december nede og lavede nogle historier, men så kender jeg området. Altså, jeg har rejst i mange år i Tyskland. Ja. Ja. Og det har så også min store interesse selvfølgelig i Tyskland, fordi, og jeg taler sådan i al beskedenhed også ret godt tysk. Okay. Og det er så heldigt, at der er nogen i vores familie, der har en lejlighed i Berlin, og det betyder så, at jeg er i Berlin temmelig ofte. Ja, det er jo en fordel at kunne tale sproget, når man kommer dernede. Det er en stor fordel, og specielt når man er på værtshus, fordi så kan man jo bestille det, man gerne vil have, jo, ikke? Ja. Men du har en forkærlighed, ikke bare for Tyskland, men for Berlin i særdeleshed, er det ikke korrekt? Og også det gamle DDR på en eller anden måde? Jo, altså det har så noget at gøre med, at første gang jeg kom til Berlin, det var i 72. Ja. Der var jeg 17 år. Okay. Tro det eller ej, men der var jeg kun 17 år. I 72? Var det med skolen? Det var med skolen, ja. Og det var dengang, altså, der var DDR, og der var
Vesttyskland osv. Og det var utroligt fascinerende at komme derned. Det var en øjenåbner af dimensioner. Samtidig så mødte jeg i nogle tyskere fra Hamburg, som jeg besøgte dernede, og det betyder, at det er så der igennem, jeg sådan har fået interessen for Tyskland. Så jeg kender faktisk, altså på et tidspunkt, sagde jeg, at jeg kender Hamburg og Berlin bedre end København. Det er sådan lidt, men det gør jeg faktisk. Ja. Og vi har så på avisen eksempelvis nogle læserrejser, hvor jeg så er guide både i Berlin og Hamburg, fordi jeg så har et specielt kendskab. Ikke? Ja. Men du spurgte om Berlin, altså det er så en by, som det er min anden hjemmeby, altså die zweite Heimat. Plejer jeg at sige, det er. Fordi hver gang jeg kommer til Berlin, og det gør jeg så sådan i snit 5, 6, 7 gange om året, eller sådan noget, ikke? Så opdager jeg noget nyt i den by. Jeg skal derned nu her igen i februar, der har jeg så tænkt mig, at jeg vil gå i David Bowies fodspor, fordi han bor jo i Berlin et par år. Ja, det er rigtigt, ja. Og der skal jeg også ud og se en fodboldkamp med Union Berlin mod 1860 München. Og ikke fordi jeg er selvfølgelig interesseret i fodbold, men også fordi at der er et enormt scenarie omkring den fodboldklub, som er en kultklub. Ja. Det vil sige, at hver gang jeg er i Berlin, så opdager jeg noget nyt, og det her, det er så jeg har været ude og omkring stadion, jeg har også været inde i deres fanklub, men jeg har aldrig været på selve stadion, ikke? Ja. Og selvom man er sådan en gammel knark som mig, så kan man stadigvæk godt være nysgerrig og så finde noget nyt. Og det synes jeg er vildt fascinerende der med, at man hele tiden i Berlin kan opdage noget nyt. Ja. Det kan man selvfølgelig også i London og Paris, men ikke på samme måde. Altså Berlin er en by, der sådan, den går under huden. Det gør den. Og den er blevet udvidet meget kulturelt og blevet mere spændende efter Berlinmurens fald, ikke? Og meget. Ja. Altså, det er jo, altså tidligere, jeg husker første gang, jeg kom til Berlin, altså der i begyndelsen af 70'erne, der sagde man så lidt sjovt, at man fik 20 mark, eller taxachaufføren fik 20 mark, hvis du kører en pensionist over. Og det var selvfølgelig, fordi der boede rigtig mange gamle mennesker. Ja. Og de unge mennesker fik faktisk tilskud, hvis de flyttede til Berlin, og det var sådan noget politisk. Ikke? Ja. Så det var, og da jeg kom der i 72, der var der stadigvæk ruiner fra 2. verdenskrig. Ikke? Og så ser jeg på, hvordan byen er i dag. Og jeg vil sige, der er jo ikke andre end tyskerne, der kan have formået at skabe sådan en stor by. Mm. Når man så tænker på, hvor meget ruiner det var. Det er det, der fascinerer mig enormt. Ja. Plus, hvor smadret den egentlig har været. Ja, nemlig. Også det med, at hver gang, altså, jeg plejer gerne at sige, at hver gang jeg er dernede, så skal jeg opdage noget nyt, og så tager jeg et nyt kvarter, eller et nyt sted. Mm. Og det kan være et dansested, eller jeg går også på teknoklubber for eksempel. Altså mange steder, sådan, hvor jeg sådan opdager noget nyt og møder nogle nye mennesker. Ja. Og selvfølgelig også øl. Altså, det opdager jeg så også mange steder. Ikke? Ja. Ja, nu skal det ikke være nogen hemmelighed, at vi har faktisk været på en tur sammen derned for en del år siden. Ja, det var det, I forbindelse med Danske Ølentusiaster og KB. Det var ølfestivalen dernede, ja. Ja, hvor vi var nede til Berlin og Ølfestival. Og nu sidder vi på Republikken. Der kan jeg huske, vi besøgte et sted dernede også, der hedder Republikken. Mm. Og det var, hvor lå det ikke i det gamle Østtyskland? Hvordan var det? Nej, Berliner Republik hedder det. Berliner Republik? Ja, det ligger nede ved Spreefloden. Og det sjove ved Berliner Republik, det er, at de har det der med, at det går op og ned med ølpriserne. Det er sådan med aktier og så videre. Ikke? Ja, det var børsdrin, ja. Ja, nemlig. Så hvis nu for eksempel, at fadet med den ene øl er ved sådan at blive tømt, jamen så falder prisen, fordi så skal man lige have tømt det der, man skal have nyt fad op og sådan noget. Så rasler prisen ned, så for eksempel Meislers Weisse, nej, så den har de ikke, men de har faktisk Köstritzer, som står der. Ikke? Ja. Hvis nu Köstritzer-fadet det sådan er ved at være tomt, så skal de lige have det tømt, så ryger prisen så ned måske med en euro eller et eller andet. Ikke? Så er det bare med at stå til. Ikke? Så kan man lige pludselig få den 7,5 kroner billigere eller sådan noget. Og det er meget sjovt, ikke? Jo, det kan jeg i hvert fald. Det står for mig som en meget underholdende aften, vi havde derinde, hvor vi drønede op til baren op til flere gange. Ja, jamen, der er mange listige ølsteder i Berlin, det er det. Men kender du så de der ølsteder særlig godt dernede? Altså, tilståelse. Jeg kender dem alt for godt. Okay. Det er sådan, at jeg har været til Filmfestival i Berlin i siden 95. Ja. Altså, jeg var 20 år, hver eneste år i februar. Ja. Og i den forbindelse der, så sammen med en af mine gode venner, som er tandlæge i området, der har så været rundt og besøge værtshus. Og jeg har lavet sådan en, simpelthen en liste, som på et tidspunkt, faktisk så vil jeg have udgivet en bog om ølsteder i Berlin, altså en bog på dansk om ølsteder i Berlin. Men der er jo ikke salg i bøger længere, og jeg har snakket med en forlag, som siger, altså det dur bare ikke. Altså der er simpelthen for få aftagere i Danmark. Og det er for lille en niche. Ja. Og derfor så har jeg så lavet en applikation, altså i hvert fald noget, skal sige, kød til en applikation, sådan at man kan få den på sin telefon, hvis man vil det. Ja. Og det arbejder jeg så på, og jeg har udvalgt 25 steder, og kriteriet det er
at det skal være et sted, hvor man kan få nogle specielle øl. Altså ikke industriøl eller sådan noget, det taler. Og der skal være en særlig historie på stedet. Så det er ikke noget med et eller andet nyåbnet bryggeri. Så der skal være en særlig historie. Og de 25 har jeg så besøgt sammen med min gode ven der, og det var hårdt arbejde. Men det er altså, ølsteder, som har en historisk baggrund i byen. Og, og som har øl ud over det sædvanlige. Ja. Jeg kan give et eksempel. Der er et sted, som hedder Strassenbahn, altså Sporvogn. Det er så et sted, som gamle hippier fra 60'erne, sådan gamle kollektiv driver, ikke? Ja. Og der er faktisk, det er sådan, jeg vil sige, skelettet for den gamle Sporvogn, det er barn. Okay. Det er meget, meget sjovt, ikke? Ja. Og det er stadigvæk sådan kollektiv drevet, men de har sådan nogle meget, meget specielle øl. Altså de har en speciel svartspire nede fra det tidligere DDR. De har en meget, meget speciel vejspire også. De har selvfølgelig også industriøl, men de sørger hele tiden for, at der er nogle anderledes øl. Ah. Og det er sådan et sted, altså, det er næsten hvert år, at når jeg er til filmfald, så skal jeg lige forbi Strassenbahn. Ja, ja. Skal vi smage den næste øl, Carsten? Jamen lad os gøre det. Det er sådan en Störtebäcker, ja, som er en svartspire. Ja, spændende. Ja, den er rigtig spændende. Og jeg er, som jeg sagde tidligere, der, altså jeg er faktisk mest til malteøl. Tak. Ja. Og den her, den og meget med ristet malt. Ja. Og det hele taget sort øl. Altså, nu snakker vi mest om Tyskland, men jeg kan huske, da jeg var i... da Danmark i sin tid kvalificerede sig til VM i fodbold i Dublin, da vi vandt 4-1 over... Vi skal da huske at bruge dem her. Ja, dem skal vi lige huske, de her bierdækken her. Der var jeg jo så i Dublin, okay. Og der var jeg inde, fordi jeg er meget vild med Guinness også, som jo også er en mørk øl, som jo også har meget malt i sig og så videre. Ja. Og det var faktisk ved at komme for sent til den landskamp, som jeg skulle skrive om, fordi jeg var inde på Guinness-bryggeren. Men den her, det er sådan en Störtebäcker, den kommer fra Stralsund i det tidligere DDR, det er der omkring, hvor hvad hedder hun, Angela Merkel, der er deres forbundskæreste, som hun stammer fra. Ja, som også ligger i det tidligere. Ja, det tidligere DDR, det er, ja. En meget markant smag. I hvert fald, ja. Ja. Den smager både smager og dufter maltet. Ja, men det er den også. Altså. Ja. Og det er det, jeg godt kan lide. Altså, ja. Dem der har det, altså, i det tidligere DDR var der en stor tradition for at lave svartspire. Ja. Og de bedste svartspire kommer faktisk fra det tidligere DDR. Ja. Og nu kan vi lige vende tilbage til Køstrup, som min yndlingsdrink her om det. Men Störtebäcker, som er opkaldt efter en gammel sørøver, det hedder Klaus Störtebäcker, det er det, der er opkaldt efter. Aha, en gammel sørøver, han har også set af et sørøverskib her osv. De laver nogle rigtig gode øl, altså også deres pilsner og deres hvedeøl er godt. Altså, det er simpelthen kvalitetsøl. Ja. Og det var også tilfældigt, at jeg stødte på den. Altså, jeg var i Stralsund, og så var der nogen, der sagde til mig, altså, man kan ikke være i Stralsund, uden at have drukket en Störtebäcker. Nej, okay. Det kan man ikke. Altså, man kan ikke være i Kolding ude og have set Koldinghus. Ikke? Man skal også være blind, hvis man ikke ser det. Men det kan man bare ikke. Det vil sige, hvis du har været i Stralsund og kan lide øl, så skal du... Og så var vi så nede, og jeg har så, altså, jeg vil så sige, på fadsverden, og sådan er det ofte med øl. Det smager meget bedre på fad, ikke? Ja. Altså, der er jo ikke højt skum på den her, men jeg synes, det er, altså, det er min... altså, hvad svartspir angår, så er det nummer 2 på min rangliste. Det var et flot skum lige, da den blev hældt op, men det faldt lynhurtigt. Mm. Ja, nu den har heller ikke den rigtige serveringstemperatur lige nu. Men den stod jeg så på, da jeg var i... Altså, og det er jo så efter murens fald, der var det jo masser af fokus på de tidligere DDR-delstater. Ja. Og det gjorde man altså det fra tysk side, at man jo... inviterede mange journalister ned, fordi de ville gerne have, at vi skrev om de der forskellige steder. Og der blev jeg så, fordi jeg så havde gode kontakter i Tyskland, inviteret til de der nye forbundslande. Okay. Og det var jeg så meget i Sachsen og meget rundt omkring. Og det er så også der, jeg så opdager den tredje øl, som skal smage senere, men det kan vi lige vende tilbage til. Ja. Men der åbner noget helt nyt. Altså for eksempel en af de bedste tyske pilsnere. Ja. Den her Radeberg, den kommer faktisk nord fra Dresden. Okay, ja. Og det er sådan nogle, altså, som man kan sige, i DDR, som jo faktisk, de var jo så ikke omfattet af Reinhardtsgebot i DDR-tiden. Ja. Så derfor tilførte de faktisk noget af deres øl sukker. Ja. Det må man jo ellers ikke, og det bryder jeg mig heller ikke om, fordi så det ødelægger smagen. Ikke? Ja. Det gør det jo. Altså, det bliver for vulgært. Ikke? Ja.
Det gør det, altså hvis der er for meget sukker i det. Hvad med sådan en, noget som Berliner? Nu smagte vi Weissbier først. Hvad med sådan noget som Berliner Weiss? Kan du lide det? Nej, det kan jeg. Altså, det bruger du ikke om. Nej, altså jeg har altså, igen det der med, selvfølgelig er der nogen blanding, jeg godt kan lide. Men jeg har det der med, at jeg har det på samme måde, når jeg drikker rom og whisky og andre ting. Jeg vil gerne have, at det skal være rent. Ja. Jeg synes, det er synd, hvis rom det bliver blandet op med noget, hvis det er en god rom. Ja. Jeg synes også, det er ærgerligt, at man begynder at blande ting med øl. Ja, og der kommer man jo typisk forskellige frugtsmage i. Ja, og det bryder mig slet ikke om. Det bryder mig altså overhovedet. Altså, og jeg vil sige, al respekt for lambik og alle mulige frugtøl og sådan noget, det er bare ikke mig. Det er det bare ikke. Okay. Altså, jeg vil gerne have, at det skal være så straight som overhovedet muligt. Altså. Ja. Men altså, jeg kan selvfølgelig også godt, altså, jeg kan også godt lide gode britiske og amerikanske, altså Samuel Adams for eksempel. Altså, jeg er jo ikke dogmatisk, vel? Men jeg synes bare, at det gode ved tysk øl, det er bare, du har, altså der er jo en klar varedeklaration. Du ved, hvad du smager, ikke? Ja. Hvis jeg skal kritisere danske mikrobryggerier lidt, så vil jeg så sige, at nogle af dem de putter for mange ingredienser i. Ja. Så det stritter i alle retninger, så du ikke ved, hvad du smager. Ja, der er mange øl, der ikke er velafbalanceret. Det vil jeg godt give dig ret i. Det er der. Det støder man ofte på. Ja. Men når nu vi snakker Tyskland og Berlin, så rent lokalt, hvis vi vender lidt næsen indad og øjnene indad, så har du jo også været lokalformand for Kolding Journalistklub i mange, mange år. Eller det, der hedder Medieklubben. Ja, det hedder så Medieklubben Kolding. Dag, det er døbt om til. Nu, førhen var det hovedsageligt skrivende journalister, der var med i den. Men nu er det mere bredt favnende forening, ikke også? Ja, det er kommunikationsfolk også, der er kommet med i det. Ikke? Ja, ja. Ja, jeg har været formand i to omgange og gik så af sidste år på generalforsamlingen, fordi jeg synes, at nu har jeg ligesom aftalt mit værnepligt og gjort, hvad jeg skulle. Ikke? Hvor længe har du været det? Ja, jeg tror, altså måske næsten 25 år i to tempi i hvert fald. Ja. Altså, i seneste omgang, tror jeg, det var 13 år eller sådan noget. Ja. Og det var meget sjovt, ikke? Altså, vi har jo også selv lavet nogle quizzer sammen hernede på Republikken, kan jeg huske. Det er rigtigt, du er formand for Ølangsociasterne. Ja, og det har jeg faktisk lige haft 10 års jubilæum for i den her uge. Ja. Men altså, det har været meget morsomt. Men altså, enhver ting har sin tid, og tingene ændrer sig også meget. Altså, i dag der har journalister og kommunikationsfolk ikke samme behov, som de havde tidligere. Mm. Men vi prøver ligesom på at kombinere det sociale, eller i klubben der, prøver at kombinere det sociale med det faglige. Og det synes jeg faktisk har lykkes rigtig godt. Ja. Men nu er der så heldigvis kommet nogle nye unge til, som også gerne vil gøre noget for andre. Ja. Er du taget helt ud af bestyrelsen? Eller? Ja, det er helt ud. Jamen, altså, der skal ikke sidde en eller anden gammel formand og sige, at vi plejer og sådan noget. Nej. Og så er jeg bare menig medlem nu, ikke? Ja. Og det har jeg det fint med. Okay. Men det har været en lang overrække. Hvornår du lige trådte af her for ganske nylig? Ja, det var i november, tror jeg. Det er slutningen af november. Ja. Ja. Hvad bruger du så din fritid til? Udover sådan nogle ting der. Jeg bliver sådan en anden, en af grundene til det der, så er, at jeg har lavet mig, altså jeg har været medlem af Kolding Brygklub i over 50 år faktisk. Okay. Tro det eller ej, men det har jeg faktisk. Ja. Og der er nogle udfordringer i den klub af forskellige art, økonomisk, organisatorisk og forskellige andre ting, som vi skal have styr på. Der har jeg så sagt, så vil jeg godt lægge nogle kræfter i deroppe, og det har været mange kræfter, må jeg så sige. Det er, altså, jeg har været medlem af bestyrelsen siden februar 2015, ikke? Ja. Altså cirka et år nu, ikke? Ja. Og det er så trukket tænder ud, men altså, jeg har to ting at byde ind med. Altså, jeg er god til kommunikationen, og jeg er god til organisationen. Ja. Og jeg vil så sige, at hvis det var de mindste udfordringer, så gik det, men altså, der er mange andre udfordringer. Altså, klubben har været dårligt ledet i årevis, men heldigvis så synes jeg, at vi har fået en bestyrelse. Og det er jo ikke noget med mig at gøre kun, men altså de andre. Vi har fået en bestyrelse, som nu er ved at få styr på tingene. Ja. Og det er jo byens største fodboldklub, og faktisk en af Jyllands største. Er det det? Ja, det er det. Okay. Der er 760-70 medlemmer, sådan, som kun spiller fodbold, eller har noget med fodbold at gøre. Ja. Du har selv spillet den gang, ikke? Ja, men på meget lav plan. Okay. jeg var sådan den primitive bøfbak for. Skal vi smage den sidste øl også, Carsten? Jamen lad os gøre det. Og det er sådan den, der har måske den største, eller den længste historie også. Og så må vi have de rigtige ølbrikker på. Ja, det må vi, det må vi. Ja. Og på et tidspunkt, det fik jeg så foræret af, det var så en af dem, der har serveret mange kystridser for mig i Berlin. Hun har simpelthen samlet, jeg tror, jeg fik 500 med hjem af de her ølbrikker her. Ja. Fordi hun synes, jeg har drukket så mange af dem, så nu havde jeg fortjent dem. så det er simpelthen egen import fra Tyskland? Ja, det kan man godt sige. Ja. Jamen, altså, der er jo højt skum her, så det kan vi jo godt sige, ikke? Jo, ja. Det kan vi. Ja, højt skål. Ja. Det er nu også en af de øl, jeg er rigtig glad for. Og den har, altså her kan jeg så fortælle i timevis, men jeg skal nok fatte mig i korthed.
Ja. Det var en af de der ture, jeg var på lige efter murens fald. Journalistture, hvor vi så kørte rundt i tidligere DDR. Ja. Og jeg fortalte sådan en buschauffør om, jeg sagde, jeg kan godt lide de der malteøl. Og der er så blandt andet smagt en, der hedder Urkrostitzer, som kommer fra Leipzig og så videre. Ja. Og så sagde han så, jeg kan huske, han er Joachim, og det var på en resteplads. Det var næsten historisk, det her, ikke? Hvor han så siger til mig, Carsten, du skal smage en Köstritz og Schwarzbier for Bart Köstritz nede ved Gera. Det var sådan nærmest en åbenbaring. Så gik han ind på tanken den og købte to Köstritzer. Og så sagde han, nu tager jeg dem her med, og så deler vi den i aften, vi kommer hen til hotellet. Aha. Og det gjorde vi så. Ja. Og siden da, vil jeg sige, der har jeg bare været lost i den her. Ikke? Aha. Så sker det, at jeg så efterfølgende er på en tur, hvor jeg tager ned og besøger bryggeri dernede. Ja. Og altså, det var bryggeri som alle andre, der var bare, altså, det var sådan en merchandise, der var specielt, fordi ja. Det ved du også i dag, altså, ølbryggeri, det er jo ikke specielt sexy, der er en stor kedel, og, ja. Altså, ja. Der er ikke noget specielt med det. Men jeg har været på stedet som sådan, ikke? Så snakker jeg blandt andre med nogle gamle... Det der er spændende så at være på stedet, det er jo, hvis man smager øl fra direkte fra tanken af. Ja, det er ja, helt det, frisk. Det gjorde jeg så, fordi så var der så et sted ved siden af, hvor vi så kunne sidde og spise. Ja. Og så mødte jeg, der var så nogle gamle DDR-tanter, som sad derinde, og de sagde, ja, ok. Og der var der nemlig det der med, at i DDR-tiden, der kom det nemlig sukker i Köstritzer, så det var sødere. Aha. Og så sagde hun, ja, men hun havde jo en datter, som havde været gravid. Og det var den der tradition i deres familie, og i mange andre DDR familier, at når der var en gravid datter, så var det godt at få en Köstritzer og Schwarzbier med en æggeblomme i. Ja. Fordi det var godt for fosteret. Ja. Det synes jeg så ikke var det mest sexede. Så du har ingen æg med, eller hvad? Nej, det skal vi absolut ikke. Men så sker der det, at jeg køber så en t-shirt, hvor der står Köstritzer på, og jeg har forskellige merchandise, jeg købte selvfølgelig også en øloplukker osv. Ja. Så er jeg så inde i Dresden, min kæreste, hun var med på det tidspunkt. Og så tager jeg ind på Dresden og går ind på museum derinde, og de har nogle meget, meget flotte museer i Dresden og sådan noget. Mm. Og står og kigger på de der fantastiske malerier. Så kommer der en mand hen og siger, nej, Köstritzer, siger han så, og kigger på min t-shirt. Og prøv at forestille dig, der er malerier på alle, der koster flere hundrede tusinder. Ja. Köstritzer, det er en fantastisk øl, siger han så. Det er godt, de har opdaget den. Ja. Og da jeg så kommer hjem, så skriver jeg så en klumme i vores avis om, hvordan jeg, altså sådan lidt med glimt i øjet og sådan noget, hvordan jeg dansker var dernede og sådan noget, og oplevede det der med, at den fik den der åbenbaring i Bart Köstritzer, og var i Dresden, og jeg skrev det om den oplevelse, jeg havde med tyskerne og så videre. Ja. Og det, de så opdagede på den tyske ambassade i København, aha, som så sendte ned til bryggeriet dernede, ja, og oversatte det for dem. Ja. Og så pludselig en dag, så bliver jeg så ringet op af bryggeriet og siger, at herr Grubach, is das möglich, og så videre, og så videre. Og fordi det, de ville, det var, de jo gerne have, om det så kunne blive offentliggjort i deres avis. Ja. De havde sådan en avis dernede. Ja. Så kom min artikel så, i, ikke i fuld udgave, men så kom den så i deres Köstritzer og Biertheitung der. Ikke? Okay. Og jeg har så gjort det lige siden, altså, og jeg er meget begejstret for den øl her. Virkelig, altså. Og jeg vil så sige, at den også blev mere og mere udbredt med tiden. Altså, da jeg begyndte at komme i Berlin der efter murens fald, og der var det ofte sådan, at vi faktisk gik de steder hen, hvor man kunne få Köstritzer til maden, i stedet for at finde ud af, hvad maden var. Det er sådan meget mere udbredt, ikke? Men jeg har den politik, nu bor jeg sådan i et gammelt murmesterhus, og vi har mange håndværkere indimellem til. Så hver gang der kommer en håndværker i huset, så får han en Köstritzer, og så siger jeg til ham, nu drikker du den i aften, og så fortæller du folk videre, at den er god. Ja, okay, så du er en god ambassadør for den. Ja, nemlig, og så siger jeg også til min kone, jeg har et ølkøleskab også, ikke? Ja. Og det fungerer bare ikke, hvis det ikke altid er en kold Köstritzer. Nej. Nu skal jeg lige spørge dig, Carsten, hvis nu du skulle anbefale nogen at gå hen et bestemt sted i Berlin, hvor øllen den bare er ekstra god, og der er et ekstra godt udvalg og ekstra hyggeligt at være, hvad vil så være dit yndlingsøl? Stue i Berlin. Kan du nævne en der? Ja, der er flere, men jeg vil så sige, jeg har jo en stambar, ja, som hedder Treffpunkt Berlin, som ikke er noget af det her Mittelstraße. Det er faktisk lige næsten lige på hjørnet af Friedrichstraße og oven til den linden. Treffpunkt Berlin? Treffpunkt Berlin. Treffpunkt Berlin, ja. Altså mødested Berlin, faktisk. Ja, ikke? Ja. Og hvad sagde du, adressen var? Det er altså noget af det her Mittelstraße, som ligger faktisk næsten lige på hjørnet af Friedrichstraße og Unter den Linden, altså over i det gamle øst. Ikke? Aha. Ja. Og det er min stambar, fordi dels er det utroligt hyggeligt og rent og venlig personale, men de har også nogle øl, som jeg godt kan lide. Ja. Desværre har de ikke Köstritzer på fad, det har jeg, og det har så noget at gøre med, hvem vi har aftaler med. Men de har en god Weissbier, en Allgäuer Büble hedder den, aha, altså nede fra Bayern, ja, som er rigtig god.
Og så har de Paulaner Dunkel fra München, som også er en kongeøl. Ja. Så er det så kystret sig på flaske, om ikke andet. Ikke? Ja. Men det er sådan et sted, og jeg plejer gerne at kokettere, men jeg har været dernede siden, jeg mener det var i 98-99, jeg kom der første gang. Og det er sådan et sted, man kan sidde ned, og man kan sidde ved baren. Mm. Jeg har bare aldrig nogensinde siddet ned. Jeg har altid siddet ved baren. Aha. Fordi det synes jeg, det man skal, når man er på værtshus, og når man skal drikke øl. Man skal ikke sidde ned ved nogle borde. Man skal sidde ved en bar. Ja. Og få stemningen med også fra personalet og så videre. Så Treffpunkt Berlin i Mittelstraße, den kan jeg anbefale. Den der app, du har arbejdet og arbejder på, er den lavet færdig, eller hvordan kan man få fat i den, hvis man er interesseret? Ja, altså, mit problem det er, at vi, eller ikke, det er ikke mit problem, det er sådan fleres problem, det er, at vi jo i øjeblikket på avis, det er ansat på Jyske Vestkyst, vi er fusioneret med Fynske Medier, og vi er, der er så kommet Midtjyske Medier til. Så den afdeling, som jeg egentlig ville have haft til at lave den, altså jeg har hørt noget om, hvad det koster osv., og de penge skal vi nok også finde frem til. De er simpelthen for travlt til at lave den. Okay. Så den er ikke tilgængelig endnu. Men det bliver den. Ja, men jeg vil så sige, at jeg er så Lars, og det har jeg også gjort med flere af mine kolleger. Altså, hvis der er nogen, der skal til Berlin, så må de gerne ringe til mig, så skal jeg nok hjælpe dem alligevel. Men jeg håber med tiden, at den bliver til noget, fordi den skal så også opdateres hele tiden, fordi ellers så dur den jo ikke. Jo. Nej, vel? Og der er også nogle af de værtshus, der faktisk har været lukket, og der er kommet nye til også, ikke? Ja. Så, her til sidst, Carsten, der vil jeg spørge dig om, er der nogen, når nu du selv er journalist, er der en journalist eller eventuelt en forfatter eller en af hver, begge dele, som du har som forbillede eller siger, beundrer særlig meget, journalist eller forfatter? Ja, det er altså det der med, hvis man gerne vil skrive godt, så skal man også have nogle forbilleder. Altså, det der med at sige, at jeg har ikke nogen forbilleder, det har man, fordi det er man nødt til at have også. Ikke? Ja. Men altså, mange journalister har jo Ernest Hemingway, som, fordi han var ekstremt god til at skrive kort, og fyndigt, og sådan, at det er jo forståeligt. Ikke? Så Hemingway, altså, jeg kigger på min bogreol derhjemme. Ja. Så dem, jeg har, altså, de to forfattere, jeg har flest bøger med, det er Ernest Hemingway, og det er Klaus Rifbjerg. Klaus Rifbjerg, som jo er død her for ikke så lang tid siden, han ville have fået Nobelpris i litteratur, hvis han havde været udlænding. Han skriver fantastisk. Og han er også sådan en, der virkelig kan navle ting. Og han har jo også lavet journalistiske ting. Altså, jeg kan huske faktisk, at han har også været i Berlin på sådan en studietur på et tidspunkt, hvor han lavede en bog, der hedder Berlin og Dage. Ikke? Hvor jeg så læser den bog, og jeg kendte jo, eller kender Berlin bedre, end han gjorde. Ikke? Men jeg synes, det var helt fantastisk, den måde, han beskrev det på. Ja, han beskrev det på. Ikke? Så jeg vil sige, Ernest Hemingway og Klaus Rifbjerg. Og hvis man, og det er jo ikke noget med, altså mange journalister, så kan man så sige, man kan have andre forbilleder, Carsten Jensen, eller hvem det kan være. Men de to, altså jeg synes... Jeg kommer aldrig til at skrive så godt, men jeg har lov til at synes, at jeg måske indimellem kan skrive lige så godt. Ikke? Ja, det kan man jo godt have. Ved du hvad, det var sgu hyggeligt at snakke med dig, Carsten, her på Republikken. Og jeg vil håbe, du stadigvæk får mange gode ture til Tyskland og til Berlin. Det håber jeg også. Ja, skål. Tak for nu. Selv tak. I dagens konkurrence skal vi have at vide, hvilken avis Carsten Grubach arbejder på. Hvilken avis arbejder Carsten Grubach på? Gå ind og skriv dit svar på facebook.com Ølmanden TV, og Ølmanden det er Ølmanden TV, senest fredag den 12. februar. Tryk gerne synes godt om. Og jeg giver karakterer til de tre øl. Den første, en Mansell Weisse, får 5 flag. En dejlig hvedeøl. Nummer 2, Störtebeker Schwarzbier, får 4 flag. Kösterischer Schwarzbier får 5 flag. Tak for i dag. Det var så Ølmanden, hvor vi fik en god snak med Carsten Grubach, som er Berlin-specialist og meget glad for tysk øl. Har man lyst til at køre til Berlin og finde de gode øl dernede, så husk, at hvis du kan køre selv, så hold dig til vand i første omgang og vent med at drikke, til du kommer derned. Skål og højt skum. Programmet præsenteres i samarbejde med Superbrugsen i Vonsild.